Så vil jeg lige vise jer, hvordan man skal bruge en EasyLift RA15. Man starter ganske enkelt her med at slå over på Q. Så siger den bip. Og så har vi den radiostyrede fjernbetjening med at stoppe op. Trykker en gang her for at skabe forbindelse. Når man så har gjort det ved at starte Honda-motoren, så tager man den der, det er chokeren, og trykker på den der. Hvis så man skal bruge elmotoren, så trykker man stadigvæk en gang der. Og så holder man den der inde, og trykker på den der. Så er det elmotoren, der starter. Yes. Så når I skal sætte støttebenene op her, så kan I holde den her knap nede. Det er autonavigering, og I bliver bare ved med at holde den indtil støttebenene de er helt nede og rammer jorden. I kan godt stoppe lidt før, og så sætte støttebenens plader op eller nedenunder, og så holde den igen. Det er helt fint. Yes, så er I klar til at bruge liften. Så tager jeg fjernbetjeningen med op i kurven og klikker den fast deroppe. Hvis nu at I har prøvet at starte Honda-motoren på knappen her, og I giver slip igen, uden den har startet, så skal I trykke nødstoppet ned og gøre det en gang til, fordi at der er sådan et anti-crack-system, så der ikke sker noget med motoren. Batteri til fjernbetjeningen, som sidder herunder. Det har vi oven på den her side, hvor I kan lade det. Det er lige der. Og der skal I være opmærksomme på, at den lader kun, når den er slået til tænding. Det vil sige, hvis den her den står på off, så lader den ikke batteriet. Yes, det var det.